velkommen til den her video. I dag der skal mig og Oliver, vi skal ud og ham der bag kameraet, vi skal ud og finde noget, jern. Og vi kan se, at vi har allerede fundet noget jern her, vi har fundet noget hjul. Så har vi fundet en vandhane. En vandhane, ja. Spændende, ikke? Og så nogle skruer, der er forskellige. Og vi skal bruge den her. Ja, den har en pinpointer, hvis I ikke ved, hvad det er. Det er sådan en, der kan finde metal og sådan noget. Og Det er ligesom en metaldetektor, bare med bare en sådan en pind. lille en, hvor man bare kan gå rundt og gøre sådan der. Ja. Så ja, nu er vi finde et godt sted, hvor vi skal gå hen, så vi ses der. Så nu er vi så kommet over til det, der vi skal finde noget jern. Så Yes. lad os bare komme i gang. Ja. Det er ikke så meget her. Hvis I tænker, der er noget her, så er der ikke, fordi vi har været her før. I en video, eller i en anden video, hvor vi ikke har ligget. Hvor der var en fejl i. Ja. Og så har vi lige lidt op i det. Så ja, det er måske, hvad den kommer op på. Det er ikke sikkert. Au! Vi har vendt noget her. Jeg kan forstå den ikke. Okay. Hvad? Ja. Er den ikke på 3? Nej, og jeg tror, der skulle for mange sten. Jo, der er for mange sten. Den kan vi ikke. Jeg tror ikke, vi kan gøre det her, fordi jeg tror, det er for mange sten. Gør det her. Ja, jeg tænker, vi rykker til næste sted. Ja, der er mange sten. Ja. Så vi går videre til næste sted. Boom. Så nu er vi så kommet... Nu er vi så kommet herhen. Hvor der er meget sådan metal, tror jeg. Ja, på grund af det er sådan en arbejdsplads. Her er de ting, når de går. Der er også meget pant Tror jeg, dernede. skal vi ikke prøve at gå Ligner derover? Jo, herovre det kunne faktisk ligne et godt sted. Men her Shit. Nu kan bare lige i skoven. Hvad er det? Hey, yo! What? Det var Hvad er det? Der er et hul dernede. Nå ja, det må jeg lige tage lige på. Nå, det var ikke dark. Dejligt, at vide. Det var lige før jeg faldt. Nu prøver at finde noget her. Så er der allerede noget. Ja, 3! Damn! Hvad er der her? Det er ikke pinpointen her. Det er en sten. Ja, det der er en Der pose. ligger en pose. Ej, Og lol. med noget søn i. Søn i. Sømmi. Og kongen også. Det kan være, der er nogen, som der What? ved det. Ej, det tager vi her. Okay, første gang. Eller første... Jeg fandt den lå bare herinde. Første ting, vi har fundet. Er der mere? Okay. Har vi dybt den? Hvad? Nej. Det er måske kun det. Prøv bare at rave. Nej, det er sikkert bare. Den er også kun en, eller? Nej, jeg tror, det er det. Den er væk. Hold den herovre. Her har vi også værktøj. Men det har vi ikke, men det er bare her. Hvorfor? Eller skal du ikke være kameramand nu? Jo, nu kan jeg være klar. Så kan jeg prøve lidt. Så lige hold posen her, Jens. Ja. Eller vi kan bare lige lægge det. Læg godt i posen her. Hvad? Ja, der. Og bygger der. Der. Tjek lige den. Der er kun én. Prøv at tjekke lidt heroppe. Der er 2. Okay, der er 2 der. Prøv at Det kravle er ind. måske langt noget, når den gik sådan herop til. Åh, det er en stang. Wow, det er en jernstang. Øj. Det er en jernstang, det der. Så det her. Okay. Sygt. Fint nok. Det er gammelt. Faktisk fint nok stand. Jeg prøver faktisk på grund af, at der er ligner, der er nogen, som prøver at løse det. Det kan være, det er arbejdsmanden, som der er folk. Så det kan være, de har lægget nogle rør. Så Ja. skulle vi samle et eller andet op, og så har de glemt at tage det. Det er sygt. Jeg ved ikke, prøv lige at tjekke, om der er mere. Ja. Det er også noget papir her. Prøv at tjekke her igen. Det er jo Jan til den her. Jeg tror sgu ikke, det er mere. Var der noget der? Det kan ikke være en fotoserie. Der er også nogle gange, at jeg bipper den af sig selv nogle gange. Men jeg tror, det var det sidste sted, der. Jeg ved ikke, om vi har flere steder, gode steder at være. Yeah. Så jeg tror, vi slutter herfra. Så vi ses i næste video.